Jeg er inde i spillet. Let's go. Nej, vent. Det er høj musik, mand. Det var bare rundt. Jeg troede lige, hvad jeg på der. Jeg slukker lige for lyden. Fuck, det er højt. Fuck, jeg tror, jeg er blevet døv, fordi at, altså, lige pludselig er I blevet meget lavere i mine ører. Jeg har også bare siddet med the music for fuld skrald, mand. Jeg tager hammeren her, og så skal du... Hvad kan worship en hammer? Jeg skal have en hammer! Hammer! Nej! Nej! Så kommer det ikke. Hold lige foran mig. Så hammer fight! Jeg tykker, kun hammer. Au. Ej, så kommer julemanden, mand. Ja, jeg gør så. For sulen da. Hvorfor er du din julemand? Fordi jeg vil give alle børn, så der skyder mig kul. Så vi er fucked. Ja. Jeg er kun hammer, du så. Smund du for kul. Støj, potato. Oh shit. Du er fucked. Fuck, du er creepy. Fuck, du er creepy. Og så kommer bare julemanden. Ja. Hvad er fucking julemand? Hvad fanden er du julemand af? Ah! Du er stadig! Julemand! Hvor er du? Åh, Nico! Nej, jeg fik den her, den er fed. Nej! Hvor er der? Jeg har 19 liv. Jeg skal bare ikke dø. Jeg skal bare dræbe dig nu. Det skal jeg i hvert fald. Hvad? What the fuck? Nej! Yes! Hvad er det for en spektakel herude? Jamen nu skal jeg sige på for, nabo. Og jeg har en laser. Det er bare... Jeg har været laser. Nej! Jo! Nabo! Du er træt, nabo. I lige måde. Er jeg ude af mappet lige nu, eller hvad sker der? Jeg ved det ikke. Hvad laver du? Jeg tror, jeg er ude af mappet. Okay. Hvad fanden sker der? Hvorfor har man... Hvorfor fucking mister man skuddet lige pludselig så hurtigt? Fordi du bruger dem. Ej, jeg synes, det er bare ulækkert. Det der, det var ulækkert. Du falder af enighed. Og det der. Sådan der, nu er jeg igen. Nej! Det er nogen, der kan bare lige ting. Sæt på, så alligevel så langt fra. Og luk på! Nej. Hvor satan det. Nej, du, lad være musikere efter mig. Jeg har ikke gjort en skid, nej. Du gav mig ikke de gaver, jeg ville have, julemand. I fucking så. Jamen, jeg inviterer lige fysik ind i banen. Jeg kan ikke lide fysik. Nå, okay. Det er creepy as fuck, da. Det er den mørke bane. Det er den creepy bane. Den er i hvert fald rimelig creepy, hvis man kommer. Kan man ikke se sin... Simon! Du prøver lige at lave Assassin's Creed. Ej, fuck! Finger. Nej. Hvor blev du af? Ej, hold! Ej, fucking udskillet. Jesus Christ, Simon! Jeg skal have det der lort her. Hello, motherfucker. Den julemand er så farlig. Hello, ja. Motherfucker. Hello, motherfucker. Fuck! Yeah. Ej, så dør. Hello, motherfucker! Hallo? Fysik for fanden. Nej! Hvorfor kan jeg ikke finde nogen? Hvad sker der? Eller høls. Åh! Åh, aldrig fanden! Skyd! Åh! Du kan lige også... Oh, shit! Oh. Ja, stop. Man kan bare, hvordan kan man fuldt kunne følge med? Det er det, der er problemet. Det er det, der er problemet i det her spil. Man kan næsten ikke følge med. Oh, jeg skal væk. Hello, motherfucker. I'm Julemand. Wow. Kom nu. Yes! Bitch, jeg stod med skud på dig, mens du bare kiggede den vej. Whoa. Wow, julemand, nu tager vi en ny bro, ikke? Og så er jeg bare sådan helt stille lige pludselig. Ja. Det er fordi, at spillet ikke er begyndt. Det er sølvklunker. Nice. Sølvklunker? Fuck up! Sølvklunker. Så eksploderer det. Jeg vil have mit starter kill. Ej, jeg er minus 1. Jeg skal herop, og så skal jeg put the shit out of you. Jeg får det den her gang, Simon. Nej! Og så flyver jeg ud og mappet min skærm. Okay. Prøv, ja, det sker også mig. Jeg vorder den her gang. Og så flykker du mig bare helt til. Ej, hvad sker der? Var det stadig dig? Nej. Fuck. Hvordan kan jeg se så her? Nej! Ej. Lige få et våben.
Nadamu! I ved, hvorfor går du bare dem? Så er det bare sådan lidt... Du har lige fået sådan... Okay, nu begynder det! Nå! Det er svært at regne ud, hvem der er hvem i det her spil. Det er det bare. Det er svært at regne ud, hvad fanden gør det. På nær, jeg ved julemanden, jeg er Nikolaj. Jeg har ikke nogen julemand. Jeg ser bare Smoop bare blive slået ned. Ja, jeg var ikke som ser ham. Ja, bare når det kommer, så uanset hvem der er sådan kæmper. Nå, det var en blodplet, jeg troede lige, det var julemanden. Stop it, run. Oh! Ho, ho, ho! Au. Ho, ho, ho. Au, au, au. Jeg kan bare høre. Ja, og det er mig hver eneste gang. Så det er fucking dig igen. Oh, altså det der er sværeste, det er jo fordi at... Hup! Jeg skal væk! Jeg har en Simon Otlev, jeg skal gennem... Fuck mit liv. Så nu er jeg bare lige død og slået på. Prøv at se, hvor mange gange jeg har død i forhold til, hvor mange jeg har dræbt. Ja, du stinker ikke bare mod mig. Jeg døde 21 gange. Jeg er størstedelen, bare Simon. Over halvdelen af mig, der bare har nakket ham. Bare gået og backstabbet mig, bagbollet mig. Og jeg har bare gjort det på de værste tidspunkter overhovedet. Mm, du har bare ødelagt mit liv. Første samtale allerede ødelagt dit liv. Glædelig jul. Glædelig jul, ødelagt dit liv. Der er sådan en stor gave med sådan selv, hvor der står, at dit liv er nu ødelagt. Jeg får det den her gang, Simon. Nej! Og så flyver jeg bare ud og mappede min skærm. Okay.